Ja, så er det breaking news. Jeg måtte lige fortælle lidt om TomToms applikation, som er på vej ud nu. Og lige nu er den i New Zealand og udkommet der. Og der kan vi se her, at priserne. Der er både TomTom Australien, TomTom Western Europe, og så er der TomTom New Zealand, og der er TomTom US og Canada. Så det er release dagen lige nu her, og vi skriver her i dag. Klokken er 18.34, og det forventes, at den udkommer her i løbet af natten i Danmark, vil jeg tro. Så det er lidt spændende, og jeg synes lige, vi skal gå ind og se her, hvad der står omkring TomTom Western Europe, hvis vi kan få åbnet den op. Jeg prøver her. Det, de viser her, det er release date den 15. august, og at der er ikke nogen reviews endnu, men vi kan lige se et skærmprint her. Det ser meget lovende ud. Det er det, vi alle sammen har ventet på. Selvom jeg synes, at Navigon gør det rigtig, rigtig godt. Så jeg er spændt på den her applikation og sidder nok op i nat og venter på at kunne downloade det. Så vil jeg lave en anmeldelse til YouTube på den i hvert fald. Det ser meget, meget, meget spændende ud. Og her er der lidt af teksten. Og vi får se. Det er meget spændende. Men det var breaking news. TomTom er ude her 15. august i dele af verden. Så jeg vender tilbage. Det var alt for nu.